verden skytte i en forklædning som engel gennem skolen. Og ordene forvandler min skønhed til hæstlighed og min dronningkåbe til en tiggersk spjælder. Nu mere støv for at gøre mig gammel. Farve mit skuld som sorteste nat. Knække min stemme til skrukhønens kavle. Bleje mit hår som en rejsens kvind. Træk vindens skalp. Enkel i morgen, folk.